velkommen til tirsdagsanalysen. Det er Troels og Carsten. Vi har det er tirsdag i 1979, og vi vil gerne snakke lidt om opgangen i 60'erne, 70'erne og også noget med Thatcher. Opgangen i 60'erne, 1960'erne selvfølgelig, er jo karakteriseret af kul- og stålunionen og senere hen Romtraktaten, som skabte en højkonjunktion på grund af grundlæggelsen af toldunionen. Landbrugsstøtten i EF blev også introduceret, men DK Danmark valgte at følge England over til EFTA, som ligesom karakteriserede den danske vækst i den periode. Den økonomiske krise i 70'erne, som vi er i nu, skyldes udelukkende, for det meste i hvert fald, olieprisstigningerne, som gjorde det vanskeligt at få samarbejdet i EF til at fungere, som vi her i Danmark lige er blevet medlem af i 1973. Og nu, for at høre lidt om Margaret Thatcher, over til dig, Ulrike. Hej, jeg står nu her nede i Dublin, hvor at Margaret Thatcher lige har talt til en pressekonference. Og Margaret Thatcher, hun vil altså bare gerne have penge tilbage. Det er hendes main target, sådan det er. Hun strammer op i hendes pengepolitik, og hun skal helt ind til benet. Det gør hun også ved så at skære ned på hendes europæiske omkostninger. Ved derfor, at de skærer ind, og de betaler færre penge til EU. Det er i hvert fald hendes mål. Så derved så Thatcher, hun får både kritik, men hun får også ros hjemmefra, fordi at folket er glade for, at hun får nogle penge i statskassen, og de ikke spenderer lige så meget. Men det er i hvert fald sådan, som vi har opfattet det hernede i Dublin. Og tak til dig, Ulrike. Ja, og tak til seerne hjemme for at kigge med i den her tirsdagsanalyse. Det var Troels og Carsten, og vi siger god tirsdag.